dag skal vi snakke om omvendt osmose. Vi skal lige en tur tilbage i historien. Det er omkring 1950. Det var der, man opdagede den her osmoseteknologi, som vi kender den i dag. Det, der sker nede i rødderne, det er, at den udskiller alt gift og metaller, således at der kun kommer rent vand op igennem træstammen på vores træer og kommer ud i bladene. Så det, der skete, det var, at man fandt ud af at lave sådan en osmosemembran, som den, man har her. Og den udviklede man der fra 50'erne og så frem efter. De næste 20 år frem til 70'erne, der brugte man osmoseteknologien nærmest kun til både til at afsalte vandet med, fordi man havde masser af vand på bådene. Og så i 70'erne, der begyndte man at kunne bruge det i industrien og sundhedsvæsener, i militæret. For eksempel militæret sender ikke en eneste soldat afsted uden for amerikansk grund, medmindre de har sådan en osmoseanlæg med. Inden for sundhed, der sygehusvæsenet, de bruger for eksempel det her rigtig meget hver eneste dag, nærmest på rigtig mange patienter også. Det er sådan, at man ikke sprøjter rent postvand ind i blodårene på et menneske. Hvis man gør det, så dør mennesket. Altså det er den bedste måde at aflive et menneske på. Det er faktisk også at tage vores vand fra vandhanen og så proppe direkte ind i blodårene. Det, der så er specielt ved det her anlæg, som jeg vil vise jer lige om lidt, det er det her filter her. Det her filter her, det er en, der hedder Peter Huang fra Asien, der har udviklet det. Og man kan sige, at vi er 7 milliarder mennesker her på jordkloden, men der er kun én mand, der har fundet ud af at udvikle det her. Og han var den, der brændte mest for det. Og så har han løbet afsted med det. Det I ser her, det er det sidste nye inden for omvendt osmose. Det er 4 filtre, der er sat uden på hinanden, og det yderste lag, det er et sedimentfilter, som tager de grove partikler. Dernæst et nanofilter og et andet filter indunder, og så kommer det sidst et kulfilter, som det I ser her. Det her filter her kommer så uden omkring osmosemembranen, og så ender alt det rene vand ud igennem den tap her. De gamle anlæg, som det I ser her, der er mange filtre, der skal holdes øje med og skiftes jævnligt. Det nye 3. generations omvendt osmoseanlæg, som det I ser her, det fylder som sagt kun 38 cm i højden og kun 13 cm diameter. Og det her, det er noget mere klodset at få ind. Anlægget her er udviklet til at typisk at stå under køkkenvasken, sammen med en vandbeholder på eksempelvis 5 liter. Den fås i andre størrelser også. Det er sådan, at man kan ikke bare sådan hælde direkte vand fra et osmoseanlæg, og så direkte ud, som om det er, man kan bruge til en bruser. Det skal over i en beholder, for det renser kun 1 liter per 8 minutter. Når vi monterer et omvendt osmoseanlæg ud i dig, så skal der monteres en vandhane i venstre side eller i højre side. Her er vist på nogle billeder lidt forskellige muligheder, hvad der er. Alternativt så leverer vi også en 3-i-1 vandhane, som ses her. En anden mulighed er eksempelvis, hvis du bor til leje eller skal flytte snart, så har vi udviklet Aquapeak som en boremodel. Hvor meget renser Aquapeak 190 så? Ja, det renser som sagt 190 liter på et døgn. Og når vi måler på ppm, så ligger ppm i Danmark omkring 400-500. I det tilfælde her, der er den gået fra 412 til under 30. Hvor meget vand bruger et omvendt osmoseanlæg? Typisk er det 1-3 liter, og det her anlæg, som hedder Aquapeak 190, bruger også 1-3 liter. Det vil sige, at man propper 3 liter beskidt vand ind i anlægget, og der kommer 1 liter rent vand ud. Filteret her er selvrensende, men det skal skiftes en gang imellem. Alle i verden, der ved noget om rensning af drikkevand, de er alle sammen enige om, at omvendt osmoseteknologien er den allerbedste til at rense vand med. Nogle af vores kunder har haft et destilleringsapparat. Det er svært at bruge håndteringen med vand. Det tager mellem 2 og 6 timer for at fylde en tank. Den er ikke hermetisk lukket, som det er på et osmoseanlæg. Og en anden ulempe er, at det er en strømsluger. En familie på 3 børn og 2 voksne, der kan man få en regning på strøm efter 2 år på ca. 11.000 kroner.
om man køber et Aquapeak 190 osmoseanlæg, eller man køber et ældre et, det er fuldstændig det samme. De renser for nøjagtigt det samme. Nogle anlæg er hurtigere, nogle skal bruge strøm, nogle fylder mere, nogle er lidt klodset. Aquapeak 190 bruger ingen strøm, og det kan rense vand fra 1,5 bar. Hvis du har et BWT-anlæg derhjemme, så er det med stor sandsynlighed ikke et omvendt osmoseanlæg. BWT laver også omvendt osmoseanlæg, men det er mest til industrien. Hvis du har en Darfik-kande, eller en OBH-kande, eller en BWT-kande, eller hvad de hedder, så er det heller ikke et omvendt osmoseanlæg. Hvis du har et karbonitfilter som det her, så er det heller ikke et omvendt osmoseanlæg. Hvis du ser et lille vandfilter, som ligner det her, som vist på billedet, så er det heller ikke et omvendt osmoseanlæg. Monteringen af et osmoseanlæg kan du måske selv klare, men vi tilbyder levering, montering og test til måske Danmarks billigste priser.